Hej, velkommen til den her video. Jeg har lige lagt en video ud. Det kan man lave den klammeste med, okay? Nej. Jo. Jo. Der er en, der laver en lækker, og der er en, der laver en klam. Jeg laver den klam, okay? Og kan det godt det her skole. Smager super. Og så har jeg købt sådan her. 30 kroner. Ej, det ser flot ud. Det er en smagtest, det her. Jeg har ikke smagt det der skolekridt. Lad os lige smage den. Det er først i forsamlingen der. Og de er gode. Der er ikke så mange i en pakke, må jeg nok sige. Men de ser altså sådan her. Jeg kender en virkelig klam noget, der er næsten ingen, der vil til. Hvad står der her? Jeg ved ikke. Det skala fra 1 til 10. Jeg vil nok give den en 8. 3, 2. Jeg ved ikke engang, hvad det her er. Kan I se det? Hvad er du i gang med at lave derovre på? Det er fra krok. Nå, den er 9 ud af 10. 9 kvart. Vi ses i næste video. Hej.